Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Er det ikke flytteblok nummer 3? Er det 4? Nej, det er 3, ikke? Så er vi på vej mod København, fordi jeg skal have mine nøgler i dag, og jeg glæder mig så meget. Så får jeg også afsløret, hvad for en lejlighed jeg købte. Så det bliver sindssygt spændende, og jeg glæder mig, og jeg har bare ventet så lang tid på den her dag. Jeg har boet hjemme hos far og mor de sidste halvanden uge, to uger. Her har vi jo ligger på bagsædet. Så dejligt. Masser af plads i dag. Masser af plads, men lige om lidt bliver det der sæde fyldt op, fordi hendes kæreste Emil skal med. Yes. Solen skinner, og fuglene synger et eller andet sted, og man skal nyde det hver dag. Follow me on TikTok. Så. Hvad sker der for bømmene? Bliver det i dag, eller hvad? Hey. Så kom de op! Ej, så fine hår over det hele, Sof. Ned. Tak, Sofus, for alle de her 1100 år. Ole, jeg kommer om og sidder ved dig. Der er han, Ole. Se nu der med kasketter det hele. Emil, Lars, hvor er du henne? Der er ikke plads bag. Nej. Hvorfor kan den ikke ligge? Det er meget nærmere, hvis den ligger her, så kommer planten lidt her. Nej, nej, det går helt galt. Har den det okay, den lille plante? Vi skal mødes med ejendomsmægleren her kl. 12. Og klokken, den er... 9.01. Så vi har 3 timer. Du har din mobil med, ikke? Nej, så har du glemt din telefon. Mener du? Nej. Den ligger på badeværelsesdelen. Mener du? Vi kan altså ikke nå hen. Kan vi ikke ringe til ejendomsmægleren eller et eller andet og sige, at vi er forsinket? Ej, mit hjerte banker. Ej, jeg skal jo virkelig bruge min mobil til alt. Vi kommer bare tidligt her lidt, så vi skal køre. Hvad mener du, skal vi køre? Jeg ringer lige til herr Aprilsnar her. Aprilsnar! Nå, blev I også nervøs derhjemme på bagsædet? Overhængig, jeg er da pisse ligeglad. Far, han var ved at blive lidt irriteret. Ja, jeg kan da ikke køre en hel time ekstra for at hente din åndsfærd mobil. Hvor er jeg sjov. Jeg tænkte, jeg måtte lige fyre en lille aprilsnar i dag. Og hvad mest realistisk, det er, jeg selvfølgelig glemmer min mobil. Bare jeg har min hund, så er jeg glad. Vi har glemt Sofus, far! Ej, jeg har bare gået og tænkt på den her aprilsnar. Siden i går aftes, så lå jeg og tænkte på, hvad skal jeg sige? Heldigvis har jeg ikke glemt min mobil, den er lige her. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvis I lavede en aprilsnar, hvad den så var. Og far, hvad er din plan? Vi skal lige lave en lille aprilsnar med Josefine. Vi ringer og siger, at vi er der om 10 minutter. Og vi regner med morgenmad. Kom til telefonen. Ej! Hallo, hallo. Godmorgen. Det er sgu ikke så godt. Vi har sgu glemt Sofus. Jeg ved ikke, jeg troede, han var bag i. Det er han ikke. Er det okay, fordi vi er sgu helt på Fyn? Og du ved, det er jo kl. 12, der skal overtages, så vi kan ikke bare vende om. Ej, det er prisen her. Det er så dejligt. Jamen, jeg er den bedste store søster. Er det ikke rigtigt? Mm. Er du vågen? Jeg sidder og spiser morgenmad i sengen og ser roligt blinde. Selvfølgelig gør du det. Ved du hvad, jeg tænkte på, vi har sgu lidt et problem, fordi vi kan først være der 20 minutter over 12. Nøglen skal overtages kl. 12, og vi kan ikke få fat i ejendomsmaleren, så jeg tænkte på, kan du tage ind og sige hej til ejendomsmaleren? Det kan jeg nok spørge, hvad du gør. Sidst tjekke med planen. Nu skal jeg afsted snart. Ja. Ellers må du bare tage en taxa på Rebekkas regning. Hvor er du sød, Mils. Det er virkelig en stor hjælp. Jamen, jeg prøver at se, om jeg kan komme ansat det, altså. Aprilsnar! Aprilsnar, Mils! Ej, vi er der til, vi er der til tiden. Nu er min plan, at være der kvart. Alle mine ting, de kommer først 9. april, og det er lidt irriterende. Så jeg må lige finde ud af, hvad jeg gør indtil da. Så kan jeg endelig afsløre, at det er lejlighed nummer 3, som jeg endte med at købe. Og det var den, de fleste også stemte på. Og jeg er så glad for den. Den er så flot. Ej, hvor godt, Ole, du får slæbt op her. Nå, Ole, hvad siger du? Det er fantastisk, der er stået. Er det flot? Ja. Nogle flotte farver også, ikke? Mm. Er der god lys? Ikke på toilettet. Ikke på toilettet.
Det er tidligere ejer, de lige kommet med en champagne. Det er så sødt. De siger, de har haft professionel rengøring til, men prøv at se ovnen her. Den er på ingen måde ren, altså. Og som I kan se her, så er der sådan nogle skruer op og ned, så man kan dæmpe og hæve lyset. Men jeg synes, det er en ret flot farve til fliserne her. Og så er der et kæmpe brusehoved. Så er der også rigtig meget kalkeret badeværelse, som jeg synes også godt kunne blive gjort lidt bedre rent. Men der er meget fed bruse her. Det er næsten en hårbørste. Så kan man også lige bruge den her bruse som mikrofon. Ej, hvem kommer der? Åh, Sof, du kan ikke gå op alene, vel? Du skal have hjælp. Værsgo, Sof. Velkommen til min nye lejlighed, Sof. Sofus reagerer på Rebekkas første lejlighed. Er det din yndlingsværelse, det her, Sof? Nej, prøv at gå videre. Hvad er der så? Hvad er der herinde, Sof? Så er der en masse skabe her. Ej, far, prøv at se her. Nej, det så vi ikke første gang. Ej, det er lækkert. Wow, ej, det er virkelig sejt. Hold da op, et lækkert skab. Der er lidt beskidt derunder. Hvor irriterende. Men det er også en flot farve på skabet, synes jeg. Hvad er der så herovre? Lidt til bøjler. Det er til stikken her. Ej, hvor smart. Har vi udsigt? Hvad har vi her? Det er en radiatorskjul, eller hvad? Der er bare en radiator. Der er ingen radiator, men der er en skjul til dem. Der kan man også gemme ting og sager. Er det punkteret, det her vindue? Nej. Det kan være, man lige skal nævne det. Det er jo soveværelset her. Et flot soveværelse herinde. Her har altså et gæsteværelse. Det er super fedt, så det er ved at bruge lidt som gæsteværelse og kontor. Og det er mega fedt, fordi de har bibeholdt nogle af de her gamledags ting, såsom det her, det er sådan temperaturmåler. Og sådan noget som gamle dørklokker. Virker stadig, som I kan høre. Nå, men jeg tænker egentlig bare, at det var for den her video. Det var bare en lille tom lejlighedstur, hvor I lige kunne se lejligheden. Og det, jeg håber, I synes, det var sjovt. Og så ses vi bare igen i min næste video. Hej hej!